Til at besvare det første redegørende spørgsmål har jeg brugt kilden, som hedder Velfærdsstaten og universalisme, som er et tekstuddrag fra historiebogen Den danske velfærdsmodel. Jeg har så også brugt fokus 3 som vores egen historiebog. Den danske velfærdsstat den udviklede sig op igennem 1900-tallet til en mere universalistisk velfærdsstat, hvor målet var, at i tilfælde af en social begivenhed, der ville det stadig være muligt at opretholde sin levestandard, men stadig inden for rimelighedens grænser. Og danskerne fik hermed mange sociale rettigheder, blandt andet folkepension, øget sikkerhed, hvis man blev arbejdsløs, eller og også børnechecken, og det skete alle sammen i løbet af 1900-tallet. Og danskerne blev bare nærmest et paradis af de her sociale goder. Der skete så en ændring i 1990'erne, hvor der blev sat spørgsmålstegn ved, om det var statens rolle, der havde ansvaret for de her rettigheder. Men Venstres Rasmussen, han mente så, at det var op til individet at tage ansvar for sig selv, og det ikke længere var statens rolle, altså skulle staten begrænse sin rolle. Og det er så det her liberalistiske argument, som Anders Fogh Rasmussen kommer med, hvor det liberale ses i, at staten skal begrænse sin rolle, altså være den her minimalstat, som også var Anders Fogh, som var en af de allerstørste fortalere for den her minimalstat. Og liberalismen har også det enkelte individ i fokus. Det lykkedes så faktisk få igennem en profilering af den her liberale ideologi at gøre Venstre til det mest dominerende og største parti i 90'erne. Og hermed blev politikken mere aktiv, altså blev den offentlige sektor mindsket, der var stramninger inden for blandt andet dagpengeregler og aktivering af ledige. Og det var faktisk nu ikke muligt at udtage flere ydelser, hvis man ikke var aktiv på arbejdsmarkedet. Og den her aktiveringslinje, den, som også blev kaldt workfare-linjen, den skulle så ifølge dens fortaler, blandt andet Anders Fogh, aktivere danskerne, mens dens kritikere mente, at der ville ske en stigning i marginaliseringen for dem, som ikke var tilknyttet til arbejdsmarkedet. Danmarks velfærdsstat bygger i dag på skattefinansiering af sociale ydelser til befolkningen og frivillighedsprincippet med blandt andet høj mobilitet på arbejdsmarkedet, som bliver kaldt den her flexicurity-model, så adskiller Danmark sig fra mange andre lande i verden. Den her flexicurity-model, det er det her med, at det nemt var arbejdsgiveren at fyre arbejdstageren, i modsætning til f.eks. Spanien, hvor de har princippet sidst ind, først ud. Det vil altså sige, at hvis de har en fyringsrunde, så fyrer de dem, der er kommet sidst ind, i stedet for dem, der har arbejdet der rigtig, rigtig længe. For eksempel, altså 20-30 år, de vil nærmest aldrig kunne blive fyret, fordi de har været der så lang tid. Yes. Og til det næste spørgsmål. Den universalistiske velfærdsmodel, det er en model, som den britiske sociolog T.H. Marshall han argumenterede for efter 2. verdenskrig. Men det er også det, der skete et brud på her i 90'erne og frem, hvor liberalismen så overtog. Jeg tager udgangspunkt i artiklen For at reformere velfærdsstaten, som er udgivet i Berlingske i 2003. Nogle af de emner, der skete under bruddet på den universalistiske velfærdsmodel, var blandt andet ændring af skatterne. Og der har jeg så et citat fra artiklen, som siger: første skridt har været at tage de nye skatter og afgifter af bordet, som den tidligere regering havde foreslået på finansloven for 2002. Næste skridt bliver at gennemføre målrettede sænkninger af virksomhedernes omkostninger inden for en ramme på 0,5 milliard kroner i 2002. Okay, jeg har en herrettelse. Artiklen er fra 2002. Ja. Og denne indsats ville blive fulgt op af yderligere lettelser i økonomiske og administrative byrder i de følgende år, ved statsministeren, der satte beskæftigelsen kraftigt i centrum. Altså skete der blandt andet her under bruddet sænkninger af skatter og afgifter, som citatet siger,
som jo faktisk er statens indkomst. Så på den måde, så når staten ikke længere får alle de her indkomster fra borgerne med skatter og afgifter, så mister den lidt sin betydning, og den har dermed ikke mulighed for at tage sig af de svage, eller investere i arbejde, f.eks. bygge bygninger, og så dermed få håndværkerne i arbejde. Der blev også oprettet A-kasser, som skulle hjælpe folk med at komme i aktivering, og få rustet også Danmark til den globalisering, vi var udsat for, og dens udfordringer. Og han havde meget fokus på at skabe samarbejde med resten af EU. Så der skete rigtig mange ændringer her i 90'erne, som modstod de tidligere værdier ved den her velfærdsstat. Og specielt, at staten blev til en minimalstat, og den her ekspansive finanspolitik, den forsvandt ligesom. Altså det her med, at det her med, at staten går ind og investerer i arbejdsmarkedet, bruger nogle af sine penge på bygninger for eksempel, som så får en masse folk i arbejde, som så betaler skatten tilbage til staten, som så er skattens indkomst, og på den måde kører den sådan i ring. Og det var noget af det, som blev afskaffet, og så også de her sociale ydelser, dem blev der skåret rigtig meget ned på. Ja. Til perspektiveringen, der kan man sige, at med hensyn til hvilke konsekvenser eller ændringer det har haft for individets samfundet, så kom Anders Fogh også i den her artikel med hans bud på, hvad han synes skulle være de nye værdier for danskerne, og hvordan mennesket skulle sådan, se på sig selv. Og der er også et citat, og der står så: "Det er vores vision, at vi bygger på et samfund, hvor rigdom ikke kan måles på evnen til at skabe penge og ydre statussymboler, men først og fremmest på evnen til at skabe livsglæde og selvtillid. Det er vores vision, at vi bygger et samfund, hvor et stærkt fællesskab er skabt af mennesker, der får frihed til at skabe værdier, som andre mennesker har brug for. Det er det Danmark, regeringen vil arbejde for," konkluderede statsministeren i sin åbningstale til Folketinget, der mødes igen torsdag. Ja, okay. Så altså, det gjorde ved individet og samfundet var, at den enkelte fik, man kan sige, mere frihed, og det var mere op til individet selv at kæmpe sin egen sag. Og det er så det her liberalistiske, man ser i det her med, det er din egen lykkes smed, som prægede rigtig meget det her brud, der var. Men alligevel, så pointerer Anders Fogh også, blandt andet også i den her, artikel, at det stadig er vigtigt at tage hånd om de allersvageste. Ja. Og så er der den kooperative velfærdsmodel, som er i Centralamerika. Europa. Som var lige her. Og det er så den her model, hvor virksomheder og staten de går ind i et tæt samarbejde for at sikre borgernes velfærdsniveau. Modellen den tildeler civilsamfundet, f.eks. kirken og familien, en meget central rolle, fordi at det er dem, som skal forsørge de samfundssvageste, hvis familien ikke kan løse. Altså hvis familien ikke kan løse opgaven, eller kirken kan, så er det så staten tager over. Men det er først og fremmest civilsamfundet, som skal sørge for samfundets svageste. Og borgerne de er for det meste sikret igennem deres arbejdsplads. Og alle, der har et job, har så sociale rettigheder i form af forsikring og sådan forskellige ting. Så hvis der bare er en i familien, så har et arbejde, så er hele familien forsikret. Og det er der jo blandt andet Frankrig og Spanien og som sagt Centraleuropa. Ja.
den residuale velfærdsmodel, det er en mere liberal model, hvor det er markedet, som er det centrale for borgernes adgang til de her ydelser. Og residual, det betyder resterende eller tilbageblevende. Og staten skal så kunne gribe ind over for de svageste, men det er kun det, den skal. Så dermed er der så tale om den her minimale stat. Fordi som hovedregel, så er det borgerne, som skal sikre deres eget velfærd på markedet. For eksempel ved at købe et forsikring igennem et forsikringsselskab, og det er så igen den her liberale tankegang, der kommer til syne. Og så kan man så sige, at både for det brud, der skete i Danmark, men også for den her den residuale velfærdsmodel, så er det op til den enkelte borger at bedømme sine behov til det sociale sikkerhedsnet og velfærdsydelser.